Da jeg sagde farvel til min mor, så der blev jeg selvfølgelig lidt ked af det. Jeg kommer jo selvfølgelig til at tænke på, at nu ser jeg dem ikke noget tid. Hej, jeg hedder Katinka, jeg er 12 år gammel, og jeg i dag flytter jeg hjemmefra. Jeg bor i Holstebro, men i dag skal jeg flytte til København. For 2 år siden flyttede jeg på en skole, der hed Holstebros Balletskole. Og så lige pludselig så fik jeg det tilbud at starte over i København, det Kongelige Teater i København. Det er en stor ting. Altså, jeg prøvede at skifte skole. Nu må det være 4 gange. Men det er ikke det samme at flytte hjemmefra på den måde. Jeg skal jo bo derovre. Det tror jeg er mest spændt på, når jeg skal falde i søvn for eksempel. Skal jeg bare have mine bamser med? Så det er meget vigtigt for mig. Mor! Så tror jeg, at man er der. Jeg har en menneske med, så vi føles ligesom ad sammen. Så det er dejligt, vi er to. Det gør det bare meget lettere, det hele. Det sværeste ved at flytte hjemmefra, det er jo, at jeg er så langt væk fra mine forældre. Vi snakker sved. Ja. Min storebrødre og min hund. Jeg vil savne dem helt vildt. Så, vi ses du. Vi ses. Elsker jer. Vi ses. Men vi ringede og spurgte Camilla, hun sagde, at det var en køjeseng. Må jeg godt ligge ned? Ja, jeg vil gerne ligge okay. Ned. Okay, super. Det er perfekt. Hvad glæder du dig mest til? Til at danse, tror jeg. Jeg elsker at ballet, fordi at der, man kan altid gøre det bedre, og man føler sig fri, når man gør det. Og så hvis man har tørspidsskoene på, ja, de gør lidt ondt, men man vender sig til det. Jeg håber, at jeg lærer så meget som muligt, og så vil jeg bare gøre mit bedste. Hvad er det mest nervøs for? Jeg er mest nervøs for, hvis jeg ikke kan sove, tror jeg. Jeg har haft lidt problemer med at sove ude, men jeg er blevet bedre til det. Øvelser og sådan noget. Så. Ja, når der sker noget, og det er om dagen og om morgenen og sådan. Men så når man kommer til aftenen, og der er stille, og man skal til at slukke lyset, så savner jeg dem. Så det er der, jeg får mest hjemme. Velkommen til KBH. Så er vi da ikke snart. Jo. 2 minutter. Endelig. Så skal jeg bare lige huske, hvordan man gør det. Ja, hallo. Da jeg ankommer, så bliver jeg glad, for jeg kender jo faktisk det sted. Jeg har været her et par gange. Hej. Jeg skal bo på det her kollegie, som er lige ved siden af skolen. Er det der? Jeg står i på. Jeg er rigtig glad for jer, altså. Jeg synes, jeg er rigtig tilfreds med det. Nu når jeg har nogle ting med hjemmefra, så tror jeg, så føler jeg mig mere hjemme. Skal jeg sige farvel nu? Ja, det er det. Tak. Ja. Okay? Ja. Hvad med dig? Ja, jeg er okay. Jeg ved jo, du kan det hele. Ja, ikke også godt? Tak. Ja, vi ses. Vi ses. Hygge dig. Hey. Elsker dig. Jeg elsker også dig. Vi snakker til dig. Vi ses. Hej hej. Elsker dig. Da jeg sagde farvel til min mor, så der blev jeg selvfølgelig lidt ked af det. Dagen den har været helt vild, så jeg går snart i seng her. Og så må vi se, hvordan det går med at finde søvn. Ja, så må jeg bare blive ved med at prøve, hvis ikke det lige kommer med det samme. Godnat. I går, da jeg skulle falde i søvn, så tog jeg mine bamser, og så lukkede jeg øjnene og prøvede at skøre i kunden. Jeg har det fint med at tænke, ja. Det er godt. Jeg glæder mig. Hej. Så er jeg snart været herovre i København i en måned snart, og jeg synes, at den tid er gået rigtig godt. Med hensyn til at falde i søvn, synes jeg, at det er gået rigtig godt. Jeg har snakket med mine forældre hver dag i telefonen, og set min familie næsten hver weekend.